Hej og velkommen. Hej og velkommen til D-loggen. Jeg vil gerne fortælle om, hvad jeg har lavet. Ikke kun i går, men også i dag. Fordi i går der var jeg meget stresset angående det. Så jeg vil fortælle, hvad der skete i går. I går, der det var min hund, undskyld. I går, jeg var meget stresset angående, da jeg skulle lave min D-log. Men det som vi gjorde, det var at vi var hjemme hos Malou fra tirsdag til onsdag. Så vi sov der, så fra onsdag til torsdag, der sov vi hjemme hos mig. Så i går aftes, onsdag aften, havde jeg den hurtige tid til at lige lave min D-log, lige sige hvad der var sket. Og som sagt sagde jeg, at vi havde været ude hos min farmor. Og ja, det var en rigtig stor hjælp at være ude hos min farmor. Så vi var ude hos min farmor. Og ude hos min farmor, der fik vi faktisk lavet en hel masse. Og ikke kun med, at vi fik lavet en hel masse, men vi fik også fortalt en hel masse angående grammatisk. Og så også, nu når jeg har anledningen her, hvor den her skønne aften med stearinlys, jeg har haft den tid til at kunne tænde nogle stearinlys, og ikke have stress på, og sidde og fortælle det uden at lave de små undertekster, som der også bliver sjovt, men faktisk en ret seriøs D-log. Og det bliver ikke noget med noget blogging eller noget, så ja, men vores projektopgave, den er gået rigtig godt, og jeg tror faktisk, at den kreative måde, vi laver vores projektopgave på, den vil faktisk overraske lærerne lidt. Jeg vil i hvert fald håbe det, fordi vi har brugt så mange kreative tanker på at kunne få det til at fungere. Jeg kan allerede afsløre, at vores papir, i stedet for at der er sådan strips, og så kan du åbne, og så kan du bladre i det. Nej, det som du kan, det er, at vi har lavet et håndjern i. Vi har en koncentrationslejr. Det burde I have vidst. I stedet for at vi har det der stykke papir der, det som vi gør, vi sætter den i, sådan så vi sikrer os, at der er ikke nogen, der river det fra hinanden. Men det som vi har gjort, det er, at vi sætter nogle strips i, og så har vi lavet 2 huller, og så sætter vi 2 håndjern i, så det er ligesom sådan en mappeangart. Meget, meget kreativ tanke, og det er det, som vi har gjort udenom mappen. Og så, for det første skal jeg lave D-loggen, og så for det andet skal jeg nemlig lave en forside, og så skal jeg lave layouten til stilen lige nu. Og jeg kan sige, at i dag det er gået suverænt forrygende. Min farmor har ikke hjulpet det store. Hun har bare kommet med grammatisk hjælp, eller lidt ikke historie. Det har nok været min farfar, som der har fortalt os historie. Og det har han edderdamme været god til. Men jeg vil bare lige sige, hvad der skete så om torsdagen. Jo, jeg ved ikke, om man kan se. Nej, det kan man ikke. Men jeg faldt, da jeg skulle cykle fra skolen af for vores vejledning ud til min farmor. Der faldt jeg, og der stod hul på mit knæ. Men det skal vi ikke tænke på, det er over nu. Og jeg siger tak, fordi I gad at se den her, og der vil komme en til igen i morgen. Og det vil være den sidste, og den vil runde af. Så vi ses.